Hey guys. Velkommen til den her video. Den her kanal. Min nye kanal. Jeg kommer til at vlog. I morgen skal mig og min veninde nemlig til Næstved. Altså, vi bor i Rønnede, Sjælland. Så, hvad fanden sker der for mine øjne? Og så tænkte jeg, at vi har kunne starte den her kanal med en vlog. Og det ville jo være super awesome. Jeg havde en anden kanal med. Jeg var der lukket den ned, efter min hest hun døde, fordi det føltes ikke rigtig at lave andre videoer om andre heste på den kanal. Jeg ved ikke, hvordan I har det med sådan noget, men jeg synes bare ikke, det var rigtigt. Men der kommer lidt video her fra i aften, hvor jeg må synge klar, og lige nu ligger jeg bare og ser Shadowhunters. Det må til et instrument. Jeg synes faktisk, det er mega god. Det anden eller tredje gang, jeg ser den. Jeg kan ikke skide, det var jeg ikke. Den synes jeg skal gå ind og se, men ikke noget sponsoreret eller noget. Der kommer lidt video fra i dag og i morgen mest. Men ja. Altså, er en farlig mission at være i Elverhoffet ret så romantisk? Det er ligesom at være blevet sat af i et eventyr. Men de har nok også inspireret til mange fortællinger. Er det blod? Simon, kom væk fra det træ. Kom væk fra det træ. Hvad fanden laver du? Jeg redder dig, som sædvanligt. Fra et træ? Det der kaldes et dræbertræ. Det ville have trukket dig ind i sine grene og reddet din kropsdel af. I love Hvad fanden er det, du snakker om? Clary og... Det træ rev næsten Simons kønne hoved af. Synes du, jeg er køn? Jeg elsker Clary og Simon. I elververdenen er det ikke kun elverne, der er farlige. Det er Love alting. this series. Vil I overleve, så lad være med at røre, spise eller lugte til noget. Fedest. Jeg har en slanger, jeg har to, ikke? Hej, kyskameraet. Hans hoved, han har seriøst lige kørt igennem den her af sig selv. Han er en skør slange. Og hans lille vandeven. Det er tyk. Wow. Hey guys. Jeg bliver ved at sige, det er ikke mening. Som jeg håber, I kan se, på at tage min makeup af. Jeg ved ikke, hvor meget forskel det egentlig gør. Jeg synes faktisk, min øjenbryn, jeg har noget farve i. Jeg er ikke sikker. Det der har jeg ikke. Det der har jeg ikke. Det har jeg stadig lidt selv. Men går jeg seng, men så lang tid. Ups. Ses i morgen kl. 8. Noget før. Shadowhunters. Og jeg står ved 16:13. Jeg skal til at gøre mig klar. Så ses vi om lidt. Hej. Nu er jeg i gang med at gå. Hvis I lægger mærke til, at jeg er brun, fordi jeg vil op på. Når man går op til, hvor vi skal være. Mange i det mødes. Så vil jeg ikke føle mig godt efter. Jeg havde halvøj, men jeg glemte det helt. Vi er nødt til at rykke den time, fordi min løn ikke kom før. Det er irriterende. Jeg har kun lige fået løn halvøjet, så jeg havde ikke nogen penge på det. Jeg har ikke fået det hele, men tæt på. Du skynder. Ej, jeg fik ingen tæt på. Jeg mangler stadig 1000 af det, men jeg fik bare 1000. Så jeg kan finde noget at regne. Det er 2000. Faktisk fik jeg 2200 i løn, men også noget underligt skatte arbejdsfradrag eller noget shit, noget på 8%, så det sjældent mine penge. Men så det er fint jo. Hvorfor bliver jeg ved at snakke? Men jeg smutter nu. Jeg går deroppe. Nå. Hun går derop. Så jeg går lidt holy. Derop. Ser jeg hende. Ja. Ida går tilbage til sin barnlighed. Ja, det gør jeg. Jeg tror, du vlogger, du sidder ikke. Nå, jeg vil også gøre det rigtigt. Ups, det gør jeg også. Okay.
Det er ikke sådan der. Er den ikke sød? Det er lidt chic. Det er bare sådan, der fanden. Den er så ikke syg, der er bare våd. Det er bare... Ja. Jeg havde lige tændt for vandslangen, ikke? Og så gør jeg sådan her på en trold, så når jeg lige ramte den, og hun bliver så forskrækket, og det har jeg ikke tænkt over vand, så hun var sådan, der er den der kant, den står indenfor, hun var bare sådan, Okay. Ja, de er der også. De er mega pretty, dem her. Synes du, jeg skal købe dem? Ja. Synes du? Helt sikkert. har den mørkeblå den til? Den har lidt dressuren af, det synes jeg skal også have lidt spring. Det her, det kan godt lide. Det kan tage godt, ikke? Jo. Hvor er det pretty. Lad mig gætte. 500 kroner. Tæt på. 450. Ej, det er virkelig ikke godt lide det her, men det er bare så dyrt. Jeg vil gerne have fat i noget lidt mindre dyrt. Mørkeblåt, men der springer den af. Det her kan jeg faktisk også godt lide. Ja, hvad? God der. Nemlig, det er SIF. Har du vlogget? Ja, du er gang. Ja, jeg har slet ikke vlogget, så jeg gik for hårdt. Jeg har købt en dressurpisk. Jeg betalte for noget af Idas dressurpisk, og jeg købte de her gamasjer, som jeg stod og så med. Jeg købte det gerne, fordi jeg vil stadig gerne have penge til normalt. Hvis der er jeg har penge, så kan det godt være, at jeg er med at trave i det hele vejen tilbage til Horsens, og så køber jeg det underlag. I springstørrelse. Vi går bare her bag en underground vej til Næstved, fordi vi skal på McDonald's. Stjerner box. I want some. Jeg ved ikke, hvad det er. Ved du, hvad det er? Det er en lille boks, eller så lidt faktisk heller ikke med kylling mere. Og chili cheese nuggets, og Jeg elsker også sådan... chili cheese tops, og kylling nuggets. Vi er enige om, det her det er plastik, ikke? Det røde. Jo, det er plastik. Og det der nede, det er sådan noget. Ja, det er sødt. Det er fordi, de har sådan noget, lidt ligesom, kan du se der bogplads, der sidder på bøgerne oppe på biblioteket? Det er sådan noget, eller ikke lige bogplads, så er der den her. Stofting, sådan noget, som Ida kan slå Diana. Wow. Som Ida kan slå Susan i røven med. Så hun er lidt træt. Så kan man bare der. Og så der, prøv at klemme rigtig hårdt på det der grip, og så fjerne hænderne, så kan du se det. Indtil den retter sig, men er sådan... det er virkelig pretty. Jeg elsker det her. Det er ikke fordi, det er verdens blødeste foring, man kan selvfølgelig få sådan noget med ekstremt meget blød foring. Ja, ikke? Altså det her, det er nogle gode nogen, men de der, man kan få med fucking blød, dem skal man ikke have på om sommeren. Jeg tænker, fuck baggamasjer lige nu, selvom det kan koste omkring sådan 90 kroner. Jeg skal have begge gamasjer for min, og snifler den bare, når det rider. Fede dyr. Og det er altså irriterende. Når vi lige kommer der ikke har lavet dem, så bare... Og så føler man ligesom, man falder. Ja. Jeg er overrasket over, at jeg ikke er faldet af hende endnu. Ja. Jeg tror ikke folk, jeg tror, de har spurgt lidt det. Hvis de ikke har, så burde de ikke gøre det, fordi vi snakker bare om lidt snak. Det er altså ikke 2, men 12, og så 2 minutter over. Vi har været på McDonald's, jeg fik ikke vlogget. Det er rigtig noget, men jeg gider så gå tilbage. Vi købte en masse chili cheese tops, eller vi købte faktisk en stjerne mixed teen box og sådan noget. Og så købte jeg ekstra chili cheese tops, hun tøsen vidste det. Hun er bare psycho. Men nu er vi på vej over til Næstved. Vi er der næsten. Næsten i Næstved. Jeg fandt ham, der går på min pisk. Nå, jeg troede, jeg fandt ham med blod på min pisk. Har du taget nogen med pisken, Ida? Må vi også bare gå over? Ja, vi må gerne gå over. Han skal holde tilbage. Ej, fucking idiot. Tilbage så med. Idiot. Han skal holde tilbage. Har du ikke mærket til hej til din fede idiot? Ja, vi gør det at bande. Undskyld. Jeg kan ikke blive lidt fra, tror jeg. Jeg er ikke så god nu. I hørte ikke noget. Vi var kun lige... Okay, ind i munden. Vi kom ikke engang ind i tieren, havde vi allerede købt noget. Det er flot. Lala. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er ikke så godt. Derfor ikke tingene kan koste en 3 kroner herinde. Det er sådan, du skal farve Nå, ja. Ej, hvor sejt. Det gør det sådan. Nå, vi kommer i normal, og vi har købt en masse pæt. Og vi er stok her i afdelingen. Jeg kan først gøre det videre. Hey. Og det er sådan, du skal farve. Så den kunne jeg faktisk godt bruge. Men hvad er det her? Bow to your brows. Er den mørk, den her? Jeg har brug for en ekstremt mørk her. Hvordan ser den ud? Og ufokuseret. Ej, var den underlig? Passer den? Ja, faktisk. Gør den? Jeg tror, at til den farve, du har på nu. Okay, det her kan jeg tage væk. Ida? Det er tit ud for mig her på pakken. Ida? Men jeg ved, du prøver at finde spejl. Jeg venter i kamera. Nå, ja, for fanden. Okay. Hop, fuck. Vi købte en masse shit. Fik vi only. Nej, det har vi ikke. Er det ikke rigtigt? Nej, jeg ser det passer med. Ej. Ja, nej, lad være. Fast. Jeg sidder fast. Okay.
fordi så tager jeg til. Har du en pisk? Har du alting? Har du alting? Så går over til den. Au, du skal slå mig røven. Jeg købte mig en lort. Altså lige meget om du vil med eller ej, så tager jeg ud til i dag. Okay, jeg finder det. Ja? Jeg dør. Så skal du med eller ej? Ved du, hvad man gør? Bare kør den rundt i hendes ansigt. Det hjælper vist ikke på det. Bare... Og med hendes røv og på ryggen. Og så til sidst på halsen, men først på benene og så halsen. Hvor skal vi være på det? Ja, hvor skal vi op? Er det ikke lige herovre? Bussestop i stedet der. Ja, jeg kan se det. Ida er magical. Hun kan forsvinde ind i en hæk. Wee. Ja, så jeg købte sin. Eller Tina Min tur. købte det til mig. Hvor lå det? Har jeg. Så bag. Jeg havde det. Jeg har det. Smidt et sted, fordi jeg lagde det, fordi du lagde det. Jamen, jeg havde det også lige før. Well. Tog du det, ikke? Hørte du det? I det blik det ned, og så for det ligger helt lufttæt ned i bunden. Nu sidder vi i bussen. Er det ikke rigtigt? Ja, vi sidder i bussen. Vi sidder et sted, står der ikke. Helt. Sorry. Vi sidder i bussen, og vi kører vores grab, og vi venter på, at en gang kører om 1 minut. Hey, jeg gider ikke fik vlogget farvel i går. I dag er det onsdag. I går var det tirsdag. Men jeg kom bare hjem. Var jeg bare herhjemme. Og jeg skal faktisk bare på IT'er, og jeg er ude af det. Jeg er stadig træt. Men jeg vil bare lige sige farvel. Men ja, ses i næste video.